Så er vi på St. Pauls Møntvask i Aarhus. Vi har en håndklædevask over. Der er to centrifuger, en gammel bok og en... Hvad er det her for en? Nortec. Nu prøver vi den gamle bok. Vi håber ikke, den går i stykker og siger bok, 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 når den går i gang. Gammel Svend, så man skal godt nok pakke den ordentligt. Fordi den er altså ikke, den stopper ikke selv ved fejlpakken. Den er fuldstændig lille, og den smadrer bare det hele. Den kan heller ikke genstartes. Den kan heller ikke genstartes, hvis man kommer til at fejlpakke. Så det skal man passe meget på. Det skal vi prøve på. Det ligger pænt rundt i kanten hele vejen. Jeg kan godt nok være meget i en helt kur. Og så lige klæde henover, så der ikke er noget, der hopper op. Det er rigtig, rigtig godt pakket, det der, Lasse. Og så skal der lige betales. Hvad er det, den koster? 8 kroner. Ja, det går nok. Det sparer man også i tørretiden. Så er der betalt. Så kan I godt holde jer for ørerne. Det lyder næsten som en luftsirene. Er der lige sådan en lille lås, så låget ikke kommer op. Det er godt. Det var der ikke sidst, vi var over. Nej. Nu kunne man bare åbne låget. Det går ikke. Den kører rigtig godt, selvom den larmer lidt, ikke? Ja, det går nok. Der er 1750 omdrejninger. Ja, det er mange. Jeg tror, den kører i 5 minutter, gør den ikke? Vi optager hele 5 minutter, jeg skal sige tak for nu. Så siger vi tak for St. Pauls Møntvaskeri. Vi ses igen næste gang. Og bare lige til orientering, så har vi styr på Isis. Han ligger derovre. Han laver ikke ballade i dag. Hej hej.